Anders, han sendte mig en video. Det er en pornoskuespiller, der har lagt sig selv ind i sådan en video, hvor han bare er over med sin pik til Mortal Kombat musik. Det er sådan en pornoskuespiller, der har lagt sig selv ind i sådan en Så han er bare ud til højre. Er man ikke bare stolt, der kommer fra? Når de var der. Jeg skal gøre det. Du er efter armbåndet. Sidde!